Kan vidt forskellige virksomheder komme op med nogle fælles idéer til nye produkter og forretningskoncepter? Det undersøgte vi med Innovation Lab, da vi samlede nogle af Skandinaviens førende virksomheder til at arbejde i værkstedet i en co-creation workshop. Det händer någonting här uppe när man bygger saker med händerna, man gör någonting fysiskt, och vi hade som sagt en ganska digitalt koncept som vi ändå lyckades visualisera. Deltagerne fik så både stillet eksperter og materialer til rådighed for at drive processen. Vi fik udviklet et produkt, som den enkelte virksomhed, i det her tilfælde Roskilde Festival, de havde næppe fået udviklet det her produkt, fordi der blev bare tænkt ud af boksen, og vi fik kombineret forskellige produkter som Rockwool og Roskilde Festival og Weekendavisen. Efter at koncepterne var blevet udviklet, skulle de forskellige firmaer så fremlægge deres idéer for hinanden, så de kunne se, hvad de var kommet op med. Og det gav jo nogle ret sjove og ret forskelligartede projekter. Så samarbejde mellem elselskabet og banken. Save energy, earn money. Jeg synes, det var rigtig dejligt at gå fra at høre noget til rent faktisk at gøre noget. Så jeg synes, at vi har været rigtig fedt at arbejde i dag med at bygge noget håndgribeligt og tage vores idéer sammen med andre til det næste skridt. Glad hjem og sur hjem.